Skal du bare... Ja, hvis du bare lige går ind i hjørnet her. Vi låser dig inde, så du kan ikke gøre noget. Så du bare går herind ved ovnene. Ja, så kan du bare komme tilbage. Du skal bare dræbe hende, når det er, hvad det åbner igen. Eller når du henter hende måske, tror jeg. Eller faktisk ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad du gør her, Sofie. Jeg tror, du er kugt. Så du bare sige, at hun ikke må dræbe dig efter, fordi du gerne vil selv gå ud. Nej. Vi gør ikke. Så kan du godt dræbe dem, Du kan bare holde i combat. Hvis du bare holde i combat, så kan du sætte botten op, og de kan ikke dræbe dig overhovedet, hvis du får et. Altså jo, mange af de andre vil handle med, men vi har jo haft Lasse der, som jo er mod, så hvis der er nogen, der snyder sig igennem, så kan han jo gøre noget. Og her der kan du ikke komme ud, ruller du bare på, og så skulle du kritte dem, for de kan ikke gøre noget, de kan ikke dræbe dig. Har du tænkt over, hvilken samling du vil claim på? Det er Pikachu, det. Ja. Så bliver du bare lige slået, så du kan combat. Igen. Altså vender bare 9 sekunder. Du kan ikke gøre noget. Og en halv HP. Jeg bare bliver med at hit, bare bliver med at krit. Hvis hun kommer tæt på dig for at slå i combat, du skal bare krit. Ja. 9 sekunder. Hun kommer ind, det er fint. Du kan bare dræbe hende, hvis hun holder dig i combat. Ja, sådan der, du kan nå det 9 sekunder. Hej, nu det virker det, Kirk. De får den verdens bedste, du skal se klipper der, de klovne lille. Nej, bare luk ud. Jeg kommer ind i vagt, bare luk ud. Bare luk. Ja, bare luk.